Her i Hyttefadet er vi ekstremt stolte af vores hjemmelavede gløgg. Det er vi, fordi vi har lagt meget passion i at finde den rigtige smag. Og det skal der jo selvfølgelig en masse forskellige krydderier til. Vi har 8 forskellige krydderier. Der er til at starte med en tørret ingefær. Den bruger vi for at få den her lidt mere friske pust, lidt mere styrke i. Der er kardemomme, som er en meget kraftig krydderi. Den giver en god kant. Og selvfølgelig skal der være nelliker og appelsin i en julegløgg. Det er det, det dufter af i hjemmet, når man har de her appelsiner med nelliker hængende i vinduerne og alt sådan noget. Det giver en god smag og en god friskhed at have appelsinskal. Kanelen er den her lidt søde, fuldstændig essentielle ting i en juleret. Og det skal selvfølgelig også være i gløggen. Den giver den her lidt sødme, der afrunder. Og det gør den jo også sammen med sukkeren, som afrunder alle de her stærke både sprut og krydderier. Og selvfølgelig, når man serverer gløggen, så skal der jo være portvinsmarinerede rosiner i. Det giver også lige lidt ekstra sprut i. Det skal der jo være i en sømandsgløgg. Og mandler, der giver det her bid, når man skal tygge det. Der skal jo selvfølgelig også være noget sprut i, og her i Hyttefadet, der er det jo en sømandsgløgg, så der skal være masser i. Så vi har både valgt en brøndumsnaps, som er en forholdsvis smagsneutral, men en meget stærk snaps. Så har vi valgt en mørk rom. Og mørk rom, fordi det har noget sødme i, men selvfølgelig også masser af alkohol. Så vælger vi en ruby portvin, og det gør vi for at få den her sødme, som ruby gør. Lidt med at fylde i rødvinsmagen. Og så sådan set bare en rødvin, som vi ved, vi kan få hvert år, og som passer ind i vores gløgblanding. Og der skal selvfølgelig bare være rigeligt med rødvin. Jamen, det er super vigtigt, når man skal lave en gløg, og have tålmodighed. Det skal lære gerne i 3 dage, og hvis man har tid og lyst længere tid. Ingredienserne er jo tørre ingredienser. Selvfølgelig varmet op, men der skal noget tid til, før de lægger sig rigtig ind i alt det her stærke sprut og rødvin. Hvis man vil lave gløgg derhjemme, så synes jeg, det er vigtigt at huske at have en plan fra start af. En idé om, hvad skal den gløgg, man laver, være? Skal det være en sød gløgg? Skal det være en stærk gløgg? Skal det være en syrlig gløgg? Skal det være en gløgg, der komplementerer hele familien, eller skal det være en, der er til en herremiddag? Det er jo vigtigt at finde ud af, hvad for nogle ingredienser man skal bruge til den enkelte. Om det skal være en stærk snaps, eller om det skal være en sød snaps, eller det skal være mere kardemomme for at give den kant, eller mere ingefær for at give den her friske pust. Ha' en plan fra start af, og logisk gå til det. Og så er det jo selvfølgelig tålmodighed. Det tager ikke en enkelt omgang af gløgg at lære at lave den rigtigt. Det tager rigtig lang tid. Vi har valgt at lave gløggen på den her måde, fordi vi gerne vil imødekomme vores fantastiske historie hernede i Hyttefadet. Den historie, som Nyhavn generelt har haft om, at det er et hårdt sted med sømænd og letlevende damer. Derfor skal det selvfølgelig være en stærk gløgg med masser af alkohol og fylde god kant. De reaktioner, vi oftest får på gløggen, er, at den er lidt stærk, men vi anbefaler dem selvfølgelig, at de så spiser de her portvinsmarinerede rosiner og mandler først, så de lige vender sig til smagen. Når de først har taget en 2 slurke, så synes de jo, at den er fantastisk og fyldig. Og når de så kommer på glas nummer 2, så er de jo allerede begyndt at smile lidt ekstra, og det hele er lidt sjovere, og man griner lidt højere. Stemningen stiger i hele rummet. Det dufter. Folk kommer ind af døren, og de kan dufte gløggen, der står og simrer ude i baglokalet. Ja, det er en rigtig julestemme. Stemningen hernede i Nyhavn, den synes vi jo er helt fantastisk. Det er jo et af de ældste julemarkeder her i Nyhavn. Vi går meget ud af at skabe den her hyggelige stemning med julemusik, der er bundet sammen igennem de forskellige boder. Så når folk kommer gående ned igennem, så dufter der et gløgg, og man kan høre julecarols, der stille og roligt spiller i baggrunden. Og stemningen her i Hyttefadet er jo noget, vi synes er helt unikt. Det er et meget, meget lille, hyggeligt, intimt sted. Man sidder tæt på hinanden, man kommer hinanden ved, man kommer hurtigt til at sidde og snakke med sin nabo. Thank you.